Vi vil gerne sende de bedste studerende, vi kan, ud til at møde vores CEOs. Og derfor så tester vi dem lidt, eller vi også tester de topledere, vi normalt har igennem i proces herinde hos os. Så vi sikrer simpelthen, at vi tester de studerende på mange forskellige parametre. Også fordi, at talent er ikke kun én ting. Talent er, kan komme til udtryk på mange forskellige måder. Og der er nogen, de fleste af dem har høje snit, men der er også nogle af dem, når vi så tester dem med, at de skal skrive et essay for eksempel, som virkelig kan være kreative og udfolde deres evner på den måde. Vi laver telefoninterviews med dem for at få en fornemmelse af deres personlighed og hvordan de håndterer det pres, det er at blive ringet op og stillet en masse mærkelige spørgsmål. Og så til sidst har vi vores assessment dag i dag, hvor de virkelig bliver udsat for noget pres. Hvor vi kan nogle gange man ser sådan den sande personlighed komme frem, når der er så meget pres.